Jonas, få dage til din afskedskamp her for FC Roskilde på lørdag på udebane mod Hvidovre. Din sidste kamp i lyseblåt for nu. Hvordan bliver det? Det bliver rigtig specielt for mig. Nu har jeg været i klubben i godt og vel 3,5 år, og jeg har haft en rigtig god tid i klubben. Det her, jeg har fået mit gennembrud som seniorspiller, jeg har fået vist rigtig meget tillid, og som også har hjulpet mig videre i min karriere nu her. Så det betyder rigtig meget for mig, og Roskilde betyder meget for mig. Jeg har været her længe, så jeg er glad for, at vi fik slutte ordentligt af, men det er selvfølgelig bittert, at vi ikke lige fik indfriet det overordnede mål om overlevelse. Ungdom i FC Roskilde først, og som du selv siger, derefter senior. Hvis du skal sætte nogle ord på hele din tid i FC Roskilde, hvad er det så for ord? En rigtig god tid. Der har selvfølgelig været en masse her på det seneste uden for banen og så videre, men jeg synes personligt, at vi som spillere og som trup har været rigtig gode til at lægge det fra os og har gjort alt, hvad vi kan den her sæson. For ligesom at klare den her overlevelse, som desværre ikke gik, men overordnet set har min tid i Roskilde været noget, som jeg kommer til at se tilbage på som rigtig positiv. Lige fra min første U19-træning til at få 10'eren her den her sæson og være afgørende for holdet. Så jeg har været rigtig, sammenlagt har været rigtig, rigtig glad for min tid her i Roskilde. Nu hedder den Viborg efter sommerpausen. Et skridt op, kan man vist godt kalde det, både setup-mæssigt og også Viborg, der ligger i første division. Hvordan bliver det? Det bliver rigtig dejligt. Jeg skrev under på en 2-årig aftale her i Roskilde, fordi at jeg troede på, at det var et sted, hvor jeg kunne udvikle mig til at komme til det næste niveau. Det viser sig at være en rigtig beslutning, og næste skridt blev så Viborg, som man må sige er et skridt op. Al respekt til Roskilde, så er det, selvom de begge to var i første division den her sæson, så er det to forskellige ender af første division, og med hensyn til opbakning og faciliteter og så videre, så er Viborg i en anden kaliber, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme over og starte et nyt kapitel derovre. Og jeg er rigtig glad igen for, at Roskilde har kunne hjælpe mig på vej til at indfri min drøm, og det første skridt af mange her i min karriere forhåbentlig. Det kan godt være, det er svært at sige på forhånd, men hvad tror du kommer til at savne mest ved FC Roskilde og alt det omkring? Det er helt klart menneskerne hernede. Selvom der måske har været noget uden for banen og så videre, så synes jeg, at de mennesker omkring holdet, spillerne, trænerne, administrationen, lederne omkring holdet, de har alle sammen været tip-top hele vejen igennem. Jeg kommer sgu til at savne de mennesker, der har været hernede. Jeg har altid været glad for at komme til træning, for at komme til kamp, på grund af menneskerne, der har været hernede. Så det er helt klart det, jeg kommer til at savne mest.